flytte. Mig og Gitte har fået lejligheden i byen. Det er simpelthen så skide voksen. Bare rolig, Gitte. Jeg skal nok holde øje med hende. Nå. Vi ses hele tiden. Se, jeg skulle lege med igen. Tror du ikke, det er bedst for os alle sammen, hvis du flytter hjemmefra? Jeg skal sgu ikke flytte. Jeg har snart kønsmoden. Jeg skal sgu da have noget spillerum. Jeg kan ikke se det, altså. Jeg kommer sgu til at bo i samme hus som Anja. Hvad er det her, Victor? Ja, det er min nye lejlighed. Jeg skal sgu være vicevært. Undskyld, vi forstyrrer. Vi er i gang med en underskriftsindsamling mod den nye vicevært. Og så en hel lejlighed fyldt af Rikard Ravnlund. Hvorfor ser du sex under værktøjskasse? Det ved jeg da godt. Jamen, Victor kan du altså godt glemme. Han har en kæreste. Måske han lyst til at få en ny. Hvad fanden er det med Victor, de damer, altså? Anja! Hvor er det? Hun gider ikke at snakke med dig. Jeg skal bare væk fra Victor. Det ser dejligt. Voksen. Har Anja kapitalpension? Jeg er stadigvæk medlem af Pontus Klub. Jeg har lige fået et brev om, at Bubba kommer ned i banken på tirsdag.